God aften, god aften. Jeg skal lige have os med på computeren, og så kan jeg lige have set, om det hele det bare kører. Men vi har jo et par minutter endnu. Så der er lige pausebillede, hvis man kan sige det sådan. Der er i hvert fald lyd på, kan jeg høre. Gør. Vi fjerner lyden her. Og vi tager lige et par minutter. Og i mellemtiden, vi tager et par minutter, så kan jeg lige gøre klar til, at vi skal trække lod. Og jeg gør, som jeg plejer. Laver huller og laver sådan nogle her runde nogen her og skriver tal på. Sådan her. Vi skal have fundet en vinder. Ikke en vinder. Jo, det er det jo. Månedens engel skal vi have fundet. Der var 6 stykker i alt. Kan jeg lige have skrevet her. Jeg sprang lige 5'eren over. Det var 6'eren. Det er præcis, jeg sidder og siger til mig selv. Vi skal have 6 stykker. Nå, okay. Jeg folder lige dem her sammen. I kan se, der er 6 stykker her. Der. Og det er simpelthen månedens engel, vi skal have fundet frem til. Og månedens engel, det er, at man sender mig en lille hilsen. Om der er ting i eller ej. Det er helt lige meget. Det er bare, at man sender mig en hilsen. Jeg bliver selvfølgelig glad for, når der er noget med. Ellers ville jeg da godt nok være en skarn. Men god aften, Heidi, og velkommen til. Men det er i hvert fald nogen, som jeg har fået nogle ting af, og fået en hilsen. Og nu har jeg godt nok sat Jette Jensen også med på, selvom hun har forladt gruppen her. Men hun sendte mig jo en hilsen, så det tæller med alligevel. Det synes jeg. Fordi jeg ved jo, hun ser min film også jo. Så. Men i hvert fald, vi ryster godt her. Den første, den der har nummer 1, er Helle Romlund. Nummer 2 er Heidi Vestergaard. Nummer 3 er Pia Anita Snølund Nielsen. Nummer 4 er Hanne Pedersen. Nummer 5 er Pernille Nielsen. Og nummer 6 er Jette Jensen. God aften, Solvej. Så vi trækker lige lod for oktober måned af. Det er så englen for oktober. Og klokken er lige præcis 8, så jeg synes bare, at vi ryster lige her. Jeg kan ikke se, hvad der har været her. Og så tager jeg den, der ligger der. Smid resten væk. Og det blev nummer 6, så det er Jette Jensen, der vinder. I kan se, sidder den her. Jeg snyder ikke. Så det er Jette, der vinder. Tillykke, Jette. Jeg har din adresse. Og det, du har vundet, det er sådan en fin lille sag her. Det er en lille blok, hvor der er 24 stykker dimserien. Så den får jeg sat afsted til dig her i løbet af ugen. Og så god aften, Jette. Og velkommen til. God aften, Solvej. Velkommen til. God aften alle sammen, og velkommen til. Jeg har sat på banen en lille konkurrence, hvor det var, at I skulle komme med jeres bud. Med tre gode forslag til, hvad vi kan bruge på vores juletræ, som jeg så kan lave. Og vi har fået rigtig mange gode. Vi har for piger af, der er trummer, engle og nisser. Mette kom med julekugler af papir, musetrapper og stjerner.
Tina sagde girlander, flag og flette julehjerner. Solvej sagde topstjerne, julemand og fugle. Lilleren sagde lametta, det er de der lange tjolulut, der hænger. Kunstige slikstokke og knallerter. Og Hanne sagde istapper, krammerhuse og julekurv. Så det vi gør nu, det er, at vi lige folder den der klisterhalløj ind her. Og så drejer den bare rundt her. Og lægger dem sådan der. Og så trækker jeg lodt blandt dem. Jeg kunne selvfølgelig også bare have skrevet et nummer, men det gider jeg ikke. Sådan der. Og i dag, der trækker jeg så to vinder, fordi jeg skulle hjælpe Heidi med at pakke ned, så hun kunne flytte. Og så var jeg jo godt træt. Så jeg magtede simpelthen ikke at gå online. Og så skulle jeg jo på Scrape Mania og alt muligt her i weekenden. Og puha, det var en hård tur. Nå, men jeg kan så sige, at vinderne får sådan lidt ark her hver. Det er stickers. Så jeg tænker, at jeg måske bare lige klipper dem lidt mindre, så... Altså, I skal nok få det hele, men jeg klipper bare lige lidt mindre, sådan, så det bedre kan være i en kuvert. Men sådan to er der på højkant. Har jeg noget, vi lige kan ryste det i? Jeg kan lige bøje også her. Jeg skal lige se, hvad har jeg, God aften, Mette. Og god aften, Lillan. Vi gør lige sådan her. Og nu kan jeg ikke huske, hvem der var hvad og hvorfor. Så jeg drejer lige hovedet, og så kaster jeg dem her op. Sådan der, og så finder jeg en her. Og det er Hanne, der vinder den første. Tillykke, Hanne. Hov, det kan vi lige sætte her. Så næste gang skal vi prøve at lave nogle istapper, krammerhuse og julekurve. En af dem bliver det i hvert fald. Og hvis vi er heldige, så bliver det alle tre. Okay, jeg tager lige dem alle sammen op i hånden igen. Vi fjerner lige Hanne herud. Og vi gør lige sådan her, kaster op her, sådan der. Hov, de falder alle sammen her. Vi tager dem lige en gang til. Og kaster op, sådan der. Og så tager vi lige ned her. Og hvem blev det så? Og det blev Lilland. Tillykke Hanne, og tillykke Lilland. Jeg har begge jeres adresser, så det behøver I ikke at sende. Det var godt. Så fandt vi simpelthen alle vinderne her. Og det var smadret godt. Så vi putter jer lige på her. Og tillykke, tillykke. Nå, det må vi simpelthen lige have en tør kaffe på. Skål. Jeg har simpelthen fundet tre kugler frem. Fordi jeg tænker, at vi kunne lave tre forskellige slags kugler, hvis vi kan nå det. Så jeg lægger lige to af dem ud til siden her. Og den første, det er jo dem nede fra Rema 1000, hvor der man så kan lukke dem sådan her. Og der tænkte jeg, det kunne være smart, smart, hvis man lige gør det, at man tager sådan et, nu havde jeg sådan nogle gamle tags her, til- og frakort. Jeg tror, jeg har haft dem i 10 år eller sådan noget. Jeg har nok ikke. 4 år har jeg i hvert fald haft dem. Men så har jeg taget to, og kan lige klippe det der ud, og de der dutter der. Så det blev simpelthen til sådan noget her. Sådan her. Så vi har to her, og så har vi de her der. Sådan der. Jeg tænker, vi måske kunne putte dem ind i her, så de kommer til at sidde sådan her. Men så sætter vi dem bare sådan, så de sidder imod hinanden. Sådan der. Sådan. Og så skal vi lige have noget snor ned igennem, og så kører vi den op her. Så det er en rigtig simpel måde at gøre det på. Men jeg synes selvfølgelig også, det er måske lige simpelt nok. Så derfor har jeg købt sådan noget sne her, kunstig sne, og det drøser jeg ned i, så det ligger ned i bunden. Så det synes jeg lige, vi skulle gøre.
Lad os se, lad os se. Og lad det sne. hvor blev mit bånd af? Nu skal jeg lige finde mit bånd, ikke også? Det blev væk. Nå, vi må tage sådan en her. Vi tager sådan en sølvbånd her. Jeg ved ikke lige, hvor det andet blev af. Og så har jeg det røde her, som vi kan binde sløjf. Godt. Så vi starter med at lige lægge den her dobbelt her. Og den skal vi så have klistret ned på her. Så vi skal selvfølgelig have fundet vores... Jeg prøver noget bogbinderlim. Det er helt tilfældigvis, at den bare lige er lille, fordi det er nogle af de sidste, jeg har tilbage her. Der kommer rigtig meget ud der. Men det vil ikke rigtig komme ud den anden vej. Nu gør jeg nu lige den der dut, der den var her. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få det ned. Den driller godt nok. Sådan der. Nu er der noget nede i. Godt. Jeg lægger lige en klat lim herinde. Så vi skal have limet det hele fast. Og som I kan se, så er det ret splattet. Men der er simpelthen så varmt over ved min radiator. Jeg har blevet nødt til at skrue helt op, fordi ellers fryser hele min krop her. Men så bliver det lidt vandet. Og det er lidt øv, synes jeg. Så man skal passe lidt på sin... sin lim. Jeg tror også, jeg sætter lykken opad i stedet for. Det er som jeg kan gøre det her. Så skal jeg nok lige have klippet den af. Har vi lige en lim. Eller en lim. En saks her. Sådan der. Og vi vender den opad. Nu er jeg godt klistret til her. Num. Og så tager vi den her. Og lægger sådan nogenlunde, så skriften ligger lige her. Sådan der. Og det gør ikke noget, man lige kan se lidt her. Der kan man bare prøve glimmer på, hvis man har lyst til det. God aften, Hanne, og velkommen til. Hun skriver, min computer nægter at virke. Så er jeg fast med nu. Vil du være, det er bare helt okay? Du er ikke gået glip af noget, udover at du har vundet? Du vandt i lodtrækningen om de tre ting, vi skal lave næste gang. Og gangen efter er så lillan. Nå, men så tager vi lige den her og lægger ned i her. Men jeg tager lige den der dut-dut. Og vender opad. Og køre den rundt om her. Og bare stille øje, så kan den lige nøjagtigt være herinde. Jeg gjorde det tidligere. Nu er den bare ikke, det er klart. Jeg kan lige se. Nej, det er også den anden, jeg skal have fat i. Det er den her, jeg skal have fat i. Det gør det lidt nemmere. Det er fordi, at den har kanten udad til, så er det nemmere at proppe den her ned i. Sådan her. Sådan der. Så den bare lige ligger, fordi så den anden, den kan, bare lige blive sat henover, ikke? Sådan der. Nu skal vi lige have noget sne ned i her. Så jeg åbner lige her. Bare lige et lille hul, og håber på, at det kan ud. Det er måske lige lille nok. Og hvis I lige pludselig hører en masse bump og alt muligt, så er det fordi min killing, han leger. Jeg har fundet mig en killing ude på vejen, og den gik og havde det ikke særlig godt, så jeg tog den til mig. Ejeren er fundet og vil ikke have killingen. Så jeg sagde, ved du hvad, det gør jeg ikke noget, jeg beholder den bare selv. Nå, vi prøver lige lidt sne hernede i. Sådan der. Så skulle det gerne kunne komme om på den anden side også. Når vi gør sådan her bagefter. Nu skal jeg bare ud dem der ned i. Sådan der. Åh, den rykker sig igen. Sådan. Yes.
Så kan man gøre det, at man lige propper noget lim udenpå, hvis man har lyst til det. Eller så kan du bare sætte den fast herpå. Og så bare sætte en dut ind i her. Men fordi jeg har den her oppe, så tager jeg den lige den anden vej ind her. Hvis den vil. Og så kører jeg den bare igennem hullet her. Sådan der. Og så bare se. Så har vi simpelthen en lille kugle, der kan hænge på. Nu kan der lidt lim herovre. Hvis den vil. Altså åbne her. Sådan der. Og så står der Merry Christmas. Det er den første kugle her. Og det er jo ganske simpelt. Det er så nemt det her. Så kan man jo så også lige proppe dem her på udenpå her. Hvis man har lyst til det, hvor det er, man lige lapper hen over her samlingen. Vi kan godt prøve det. Lad os prøve det. Så hvis den gider altså. Så putter vi bare lim på her. Nej, hvor er det en dum lim, den her. Den gider jeg simpelthen ikke lege med. Jeg tager lige den her frem. Det er min favorite tag. Den er fra England og er møghamrende dyr. Hvis den var billigere, så havde jeg købt et helt lager hjem af den, fordi den er virkelig, virkelig god. Men det siger min pengepung ikke, jeg tak til. I kan købe den inde på Amazon. Ho, kan du lige komme tilbage, lille ven? Jeg kunne også have sat den på indersiden, hvis det var, I havde lyst til det. Eller vi gør lige sådan her, en lille klat. Sådan den der. Så. Og så en herom, så var det vist var nok. Sådan der. Men igen, det er bare til og fra kort, I har brugt herpå. Og nu har vi en sød lille julekugle. Så lægger vi den væk. Det næste, man så kan gøre, det er igen at proppe sne ind i den. Hov. Lukker lige den her. Han skriver, at sne i pose. Forstår godt, du fryser. Ja, ikke også? Det skal være skidt, Hanne. Det blev rigtig sød. Tak for det. Og Mette skriver, at vi er 11 i dag. Det er vist rekord. Nej, vi har været helt op på 13 på et tidspunkt, så det er super dejligt. Nå, men vi kan tage de her to halve julekugler. Og så putter vi sne i den halve igen. Det skal vi lige se. Det er den her, hvor der er kanten vender ind af. Hvis den vil. Det er godt nok, den har svært ved at komme ud med det. Kom så, lille vand. Kom så. Sådan der. Mere gider vi ikke at putte i. Og så tager vi nogle, hvor blev de? De blev her, nogle grankogler. Og jeg har købt nogle over i Rema. Skal vi se, hvad det er sådan en pose her, jeg har købt. Skal vi se, om jeg kan finde den der. Nej, den kan jeg ikke finde. Men så fandt jeg også nogle her til en 12 kr. Man også kan putte i. Og jeg har fundet sådan nogle her, man også godt kan putte i. Men lad os prøve at se. Men med den her, der sørger jeg lige for, at den her gren her, den forsvinder. Så jeg tager lige min saks her. Og det gør jeg simpelthen, fordi jeg skal have gjort den flad. Lige her. Så jeg klipper bare lige bunden af. Fordi så tager jeg og putter limet i bunden på den.
Sneen, den har jeg købt. Lad mig se. Jeg mener faktisk, at jeg købte hos Patreon in the World, da der var, at de havde udsalg, da der var, at de lukkede ned. Der købte jeg en del små ting derfra. Men ellers så kan du købe det hos hobbyboden, mener jeg. Jeg har også set det. Men så tager man den her. Se. Nej, vi kan bare gøre det på den her. Det er nok lidt smartere. Og så sætter vi den fast her på. Men kun på halvdelen af den. Fordi på den anden halvdel skal vi lige have det her sne ned og sørge for, at den ligger i spænd. Sådan. Fordi den anden halvdel, hov, kommer til at skal sidde på den anden her. Putter lige noget ind her, sådan der. Og så kan vi putte nogle små kugler ind også. Jeg har også nogle sorte kugler. Og jeg har nogle røde kugler, så jeg synes, vi skal næsten have nogle røde kugler ind i. Og den her, det er... Det ved jeg faktisk ikke, hvor den er fra. Jeg tror faktisk, jeg har fået den af eller andet, men der står posen på. Posen 1. Så jeg ved faktisk ikke helt, hvor de her kommer fra. Men det er sådan nogle små, de der glaskugler. Jeg vil se, om jeg kan få den her af. De burde bare være runde. Vi tager altså de hvide i stedet for. Eller kan vi tage sølv? Vi kan tage sølv. Det er også over for Rema til 12 kroner. Jeg købte det alt sammen sidste år. Og så købte jeg bare en ordentlig rørfuld hjem. Fordi du kan jo bruge det i blomster og alt muligt. Uanset hvad tid på året det er. Det kan jeg jo godt lide. Så vi tager lige et par kugler her. Vi kunne også prøve en snemand ned i, hvis det var. Det var det, vi havde lyst til. Hanne skriver, takker. Sådan der. Og så kaster vi lige dem dernede i. Så tager vi den her. Sætter den stille og roligt ned på. Og skal vi så håbe på, at krankoglen så bliver stående. Og bare se løjer. Så er der også en sød lille kugle her. Og den kan vi jo så putte en rød sløjfe på, eller sådan en her sløjfe på her. Jeg har også noget her. Noget snor. Måske lige kan stikke igennem her. Lad os se. Ja. Og så kan vi da lige binde en lille knude heroppe. Og nu er to sakse fremme. Det var typisk mig. Sådan der. Sådan. Og så har vi sådan en helt rød en, så vi lige kan binde en sløjfe med det op. Man kunne også sagtens tage et rigtigt bånd. Altså et silkebånd. Men efter jeg har fået ryddet op, jeg kan virkelig ikke finde nogen af mine silkebånd overhovedet. Jeg plejede at have dem nede i sådan en pose samlet, men ja, de er bare væk. Alle sammen. Det er bare så typisk mig. Sådan der. Så er vi jo også sikre på, at den er låst sammen heroppe nu. Fordi den netop har den der dobbelt. Nå ja, det kan være, at jeg lige skal vise, hvordan man lige laver en sløjfe. Det er længe siden, vi har lavet den. Det vi gør, det er, at vi tager den her. Og lige lægger den sådan her. Hvis man kører den oppefra og ned og op, så får du din lykke op for oven. Men gør du den anden vej fra, oppefra og ned, så kommer din lykke til at være nede. Og din ben opad. Jeg kan bedst lide, når det er, benene vender nedad, så vi gør sådan her. Sådan der. Kan vi lige have den der ned på plads igen.
Den røg lige op. Sådan der. Sådan. Så har vi en lille sløjf der. Den kan vi godt lave mindre. Så. Så får vi lige ben af her. Og så har vi så en lille sød julekugle igen. Man kan også godt gøre det, at man kan skære nogle bogstaver ud, for eksempel god jul, og skrive ovenover også her, hvis man har lyst til det, eller man kan proppe små grantræer ind i. Hov, se, den sad sommer fast. Nej, kom så her, kugler. Nå, det er ikke sådan, at man tager ting. Men du kan jo putte alverdens ting i. Lige nøjagtigt sådan, som du gerne vil have det. Du kan også gøre det, at du lige sætter en kogle op i den her oppe. Altså op i sløjfen, hvis man har lyst til det. Der er så mange muligheder at gøre det på. Nå, den sidste mulighed for i dag, jeg tænker, at vi skal vise. Det er, at vi putter simpelthen lys ind i den. Jeg har nemlig sådan en her ekstra en her, og der tænker jeg, at det kan vi godt have udenpå. Fordi skal vi have den hængende på juletræet, så kan man jo altid lægge sin lyskasse et eller andet sted. Og de her har jeg også købt hos Picturing the World, da det var, hun havde udsalg. Lukket udsalg. Så jeg ved ikke, om alle sammen dur, men jeg har købt det der i et par stykker. Og så har jeg lige... Han skriver, at den blev også rigtig smuk. Tak for det. Så tager vi lige den her. Åh, den skal lige være en rigtig. De er lidt dumme at få ned i. De er lidt hårde, de der. Sådan der. Og så kan man jo proppe den her kasse oppe på juletræet, eller helt inde ved juletræs. Halløjen. Nu skal vi lige se, om vi overhovedet kan åbne den her op. Det kan vi. Kan jeg se. Så det vi gør, det er, at vi bare åbner den godt op her. Og laver det sådan noget tilfældigt, i stedet for sådan en... Okay, det var så min store kat, der hoppede ned på hans græsetræ. Det var så ikke min lille killing. Fumle, fumle, fumle finger her. Vi skal lige have rettet det her ud. Sådan her. Sådan. Vi prøver lige igen. Bare sådan, så det bliver sådan nogenlunde krøllet lidt sammen her. Så det kan være inde i vores lille kugle. Men at vi så også lige har lidt, vi kan give af her i sidste ende. Sådan der. Og der tænker jeg, at vi også godt sagtens kan proppe noget ind i. Så jeg tænker lidt, måske et par sølvkugler. Eller de her hvide kugler her. Nu må vi se, hvor meget af det, det kan være i. Ellers må vi tage noget af det ud. Jeg tror godt, det kan være der. Og så tager vi kuglen her. Med den der pære der, sådan der. Hov! De kunne jeg bare sagt mig selv, det der. Åh, det er for tumpet. Skal vi se, om der faldt nogen ned? Det gjorde der lige ned på min hund. Nå. Nå, det kan du sige. Det er bare en lille kugle, den kunne ikke gøre der noget. Hvor tosset kan man da være med en bund i maden på den? Oh my god. Ja. Ja, ja. Så har jeg også brudt lidt med. Nå, vi skal have lukket dem her. Så vi siger 1, 2, 3, luk. Hov, det gad den altså ikke. Vi prøver lige igen her. Hvorfor gad den ikke det?
kalde den. Jeg tror simpelthen, det er fordi, at den måske var for bred herop. Eller så strittede den for meget ud hernede. Jeg ved det ikke. Vi kan lige prøve igen. Den her kant, ikke? Jo. 1, 2, 3 nu. Nu skal den bare mases ind på. Sådan der. Tænder vi. Det ved den altså bare slet ikke. Det skal den altså bare. Hvis vi nu vikler den der rundt om. Så. Og så lægger man den her ind på træet. Og så kan den komme op og hænge sådan her. Det er da også rigtig sødt, at man kan proppe små konfetti ind i, eller mere sne ind i, eller sådan nogle små ice cubes, altså sådan nogle små isterninger, halvøjer, man kan putte i. Og jamen, det er jo bare at proppe alt muligt i. Og man kunne også gøre det, at man tog sådan noget her. Det er det vist for Netto af. Foam clay. Det er ligesom sneagtigt. Det kunne man jo proppe rundt om kanten her. Vi kan da godt lige prøve, bare for at se, om, hvordan det kommer til at se ud. Fordi det limer også samtidig med. Det er sådan noget klister noget. Kan man for eksempel lægge det her, sådan, så det ligner ligesom, det er på vej ned. Eller noget. Det ved den ikke. Det vil simpelthen ikke holde fast. Det er ellers rimelig klistret, det her. Lige på. Lige nu på. Lille ven. Men det lugter ikke særlig godt, det der. Så det hele vejen rundt om her. Bare fordi vi kan. Det vil simpelthen ikke sidde. Nå. Vi dropper den der lille dut. Men sådan kan det så se ud her. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Så nu ligner der lidt sne på. Men det var tre forslag til pynt til juletræet. Der er kuglen med lys i. Der var kuglen, hvor det var, man puttede noget ind i på begge sider her, eller i midten. Med noget sne i. Så var der en kugle med noget sne og en grænkogle. Man kunne også godt tegne grænkoglen grøn, så det lignede et græntræ, hvis man havde lyst til det. Så det var det for i dag. Så skal vi lige have en lille afstemning. Fordi I skulle komme med tre gode ting her. Jeg ved ikke lige helt en julekurv, hvor hurtigt jeg kan lave sådan en. Men I skal skrive 1, 2 eller 3, alt afhængig af, hvad I helst vil se. Istapper har nummer 1, Kramperhus har nummer 2, julekurv har nummer 3, og I skal stemme nu. Altså, I skal stemme 1, 2 eller 3, alt afhængig af, hvad I gerne vil se og laver næste gang. Skal det være istapper, som er nummer 1, krammerhus som nummer 2, eller julekurve som nummer 3? Hvad er det, I helst vil se? Lilland siger nummer 1, Mette siger nummer 2, Solvej siger nummer 1, Pia siger nummer 1, Hanne siger nummer 1, Heidi skriver, tror du, det er godt at komme noget i kuglen med lys? Bliver pærerne ikke varme? De her pærer her bliver ikke varme, nej. De er jo beregnet til at kan ligge på juletræet. Altså den her, den har ligget her på mit bord i en time, halvanden times tid nu. Og de er overhovedet ikke varme. Du kan se, jeg holder på dem. De er overhovedet ikke varme. Jeg kan ikke engang mærke, om de er tændt eller ikke er tændt. Men man skal selvfølgelig lige være ops på det, når det er, man ellers kigger rundt derude efter lys.
Så test dem godt lige, inden I bare putter dem ned i jeres kugle. Nå, skal vi se, vi har... Afslutningen er slut. Og med stortal, der blev det nummer 1, som er istapper. Halleluja, jeg skal lave istapper. Okay. Den udfordring tager jeg op. Hvis der er tid til det i løbet af ugen, så vil jeg gerne prøve at lave krammerhus og julekoge, sådan så I selvfølgelig også stadig har noget ekstra, I kan prøve på jeres juletræ. Så, men det bliver istrapper næste gang. Og næste gang så tager vi så, hvor vi kan lige se her, hvad Lilla hun har skrevet her om. Jo, dem kan vi også godt nå en af, tror jeg. Nej, vi venter. Venter lige med Lillands til næste gang. Vi har jo stadig lidt tid til, at juletræet skal pyntes jo, så... Men vi siger nummer 1, som er istapper. Er der ellers noget, I sådan har spørgsmål til angående kugler eller lys eller... whatsoever, så er det nu, I skal frem med det. Jeg svarer på alt. Jeg har sgu ingen hemmeligheder, så bare fyr løs. I kunne jo selvfølgelig også dekorere det. De her kugler her. Med noget, hvad hedder det? Noget tape. Det der washi tape. Og som Heidi ville sige, wasabi tape. Det kan I selvfølgelig bare pynte ud over. Altså klister hele vejen rundt. Og så lave en kugle ud af det, hvis man havde lyst til det. Men ja. Heidi skriver, at de blev rigtig flotte. Tak, Heidi. Og Hanne skriver, var slet ikke klar over, min var trukket ud, min computer var jo død. Jamen, det sagde jeg jo til dig, sød Hanne. Jeg sagde, du var den første, der blev trukket. Jo, det var Lilland. Og du har vundet det her søde ark her. Det er stickers, altså klistermærker. Men jeg klipper den lige lidt ud, sådan, så det bedre kan være nede i en almindelig kuvert. Fordi jeg har simpelthen ikke flere A4 kuverter. Og jeg vil helst ikke gå ud og købe for mange kuverter, når jeg ikke får brugt A4 egentlig. Så jeg klipper dem lige ud lidt mindre. Og så kan I også se bagpå, hvad der ellers er. De er rigtig, rigtig søde, dem her. Jeg har købt dem, man skulle klippe ud, og så sætte sammen oven i hinanden. Så ja, stort tillykke. Og stort tillykke til Lilland, som også har vundet sammen. Og så stort tillykke. Skal vi lige finde min sidste gevinst her? Wait, den var der. Det var Jette Jensen. Så hvis du ser med Jette Jensen, nej, det gør du ikke. Det kan du ikke, for du er ikke i din gruppe mere. Men så har du vundet den her. Men jeg ved, at du kommer til at se min film. Men tillykke. Men jeg tænker, fra nu af, så tror jeg ikke, vi tager dem, der ikke er inde i gruppen. Men sådan, så det bliver en goodie, at I kan få. At I kan vinde de her præmier. Og ikke nogen, der bare... kigger med. Man skal være en del af gruppen, for at man kan deltage fremover. Men selvfølgelig er man altid velkommen til at sende mig en hilsen, hvis man har lyst. Herefter der lægger jeg så min film op på YouTube. Jeg fjerner den fra gruppen af. Og så, hvis I ikke allerede følger mig derinde, så kan I trykke på abonner. Det er sådan noget rødt skrift, der er dernede. Det vil jeg blive super glad for. Jo flere vi er, jo flere, hvad hedder det, inspirationer kan vi få jo. Og det er jo det, jeg synes, der er dejligt. Jeg lægger vægt på, at vi kan være fælles om det hele her. At det ikke kun er mig, men vi er en stor helhed. Helhed hedder det. Så ja. Hanne skriver, oj, oj. Vent til den 30. Lilland skriver tak. Hanne skriver, vent med at give dem til den 30. Og tusind tak. Vil du være, Hanne? Det gør jeg bare.
Jeg gemmer den til dig, til når du kommer på kursus. Og det skal I også lige vide herinde, hvis det er, at der er nogen af jer, der er interesseret i at få lavet et kort. Lag på lag, så laver jeg et kursus den 30. november og 2019 kl. 13-17. Og man skal kun have sine egne redskaber med. Alt andet, det bliver leveret fra min side af. Så det koster kun 99 kroner, så go for it, girls. Og boys, hvis der er nogen af den slags. Men nu vil jeg altså til at hoppe af. Kan I nu have en fantastisk aften og tænk på hinanden, når det er, der er lidt dårlige tider. Send en lille smil. Send en lille krammer. Bare send en hilsen. Det er altid så dejligt varmt. Og ellers have en fantastisk aften. Vi ses derude. Pas på jer selv. Hej hej.